rigtig lortdag. Hey, Jørgen? Ja, mor. Kan du ikke lige beatboxe? Jo. Det lyder fucking fedt. Ej, du var bedre juleaften. Ja. Du spillede for en julemand, og alle de der små børn troede, du rendte og sagde et eller andet på islandsk. Det var fucking det. Hvor små takker. Ja. Kom hjem. Og hvad fanden skal vi lave i dag, Jørgen? Jeg tror, vi skal tage alt. Det står på skema. Hvad skal vi så lave? Du lærer. Vil jeg lave? Ja. Ja. Så vi kan se. Du siger markmand. Du knalder ud. Ej, Jørgen, det plejer vi sgu da ikke gøre. Plejer vi ikke at lave noget andet? Ja. Nej. Fucking lortepæt. Ej, Jørgen, for helvede. Kom nu. Du er ikke ved at dø. Jeg finder mine bøger frem, og så sidder jeg og læser en masse skole. Falske fingeren. 2 minutter senere. Nej, mor, jeg gider ikke op. Jeg må væk. Jeg gider ikke i skole. Jørgen, for helvede, mand. Du gav mig et chok, din fede idiot. Du var ikke med vilje, mand. Du er ikke været dygtig. Inspektør! Tusvig! Nej, han er lige ved at skud i hovedet alligevel. Hvad skal vi så lave nu? Jeg har blandet med læs. 3 linjer. Falske fingeren. Hvad har jeg gjort? Hvad? I mere ordentligt. Det lyder ikke. Du får en taber. Nej, det lyder ikke til, hvad du siger. Hvad? Du kan rende op og rende, ikke? Du kommer eddermame i vej, er det her. Ja!